Velkommen til en fantastisk landejendom til friluftsmennesket. Godt 4 hektar er et udpræget jagtområde med skov, sø og flot gammel højmose. Her finder du både krondyr og dådyr samt rådyr og fasaner, ligesom der er en hyggelig jagthytte. Ejendommen er primært opført i gule mursten, mens taget er af sort eternit. Der er en gårdsplads med grus og fine udhuse. Boligen er velholdt og har fået tilføjet en ny vinkel i 2003 med loft i kip og brændeovn. Huset indeholder tillige et stort bryggers samt 4 børneværelser og et soveværelse. Endelig er der et lyst badeværelse med brusenisje og en forgang. Kontakt Vestergaard Bolig for en fremvisning.